1 og 2 og 1, 2, 3. Dø. Jeg har en ven, der hedder Peter. Han hænger på et køleskab, for han har slugt et par magneter og tegningen til mor. Det var ikke det store tag. Jeg har en ven, der hedder Lone. Hun har købt et nyt klaver, men spiller aldrig en tone. Og før hun gav det væk til en, hun ikke kender mere. Spoiler lært Vesvarin 02 af ham, hun ikke kender mere. Og nu videre til sangen. Men der kommer altid endnu fuld far. Hvor... bæltet vender tilbage, og selvom at det ser sort ud.